Pikachu! Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Soul Silver. Vi står uden for en meget mystisk souvenirforretning her i Mahogany Town, tror jeg den hedder. I have a desk made of rich mahogany. Okay, hvis I har set Anchorman, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Som altid må I gerne efterlade et like. Det vil hjælpe mig rigtig, rigtig meget. Vi har Ampharos med her. Han chiller lidt. Han siger spørgsmålstegn. Okay, han holder noget. Jeg vil gerne tage det. Hvad har du til mig? Blue scale. Okay, what? Jeg har fået en blå scale. Okay, chill. Okay, jeg vidste ikke, at Pokémon'erne kunne give mig noget. Fint nok. Han hopper. Oh, jeg kom til at trykke en gang til. Det var faktisk ikke meningen. Nå, han chillede meget. Som altid, hvis I gerne vil hjælpe mig rigtig meget, så deler lige den her serie med jer. Oh, med jer vores venner. Eller jeres venner. Ikke vores venner. Jeres venner. Lance siger Dragonite Hyper Beam. Okay, han tæsker dem her. Hvad tog det så lang tid, før du kom her? Ligesom jeg troede, så er det her meget... Så kom det her meget mærkelige radiosignal lige herfra. Okay. Åh, han panikker lidt ham der. Okay, trapperne er lige her. Ronser, vi burde splitte os op, og så burde vi eftersøge det sted. Jeg tager først ned. Okay, der er bare douchebags her. Hey, okay, du har fundet den hemmelige trappe. Hvordan gjorde du det? Jeg troede, den var kamufleret på bedste vis. Okay, Team Rocket er up to no good herinde. Jeg tænker lidt, at vi skifter Jensi Manu med Nanoi, fordi vi kan godt bruge nogle levels her. Faktisk burde det være Thomas måske faktisk? Jeg tror, vi skal have Thomas op. Jeg kan gerne have et hold, der er lidt mere velbalanceret, når vi nu ikke har... hvad er det her? Det her, det er så meget en overvågningskat. Okay, bip, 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 bip. Ja. Hey! Intruder alert. Okay, alarm, alarm, alarm. Team Rocket. Okay. Vi skal teste Team Rocket, det er vist planen. En drowsy. Okay, stille og roligt. Så flyver vi op i luften, gør vi. Plok. Gider en drage at gå mod psychic? Det tror jeg ikke, det er. Kan vi flyve op, og så ser vi, om vi kan... Og han mistede med disable på, når vi var oppe i luften. Fly er et super nice angreb. One hit. Det er godt, vi lige... Så skal vi lige have levelet Thomas op herinde. Det skal vi. Zubat dog. Ej, vi bliver ved med at køre på her. Det er fint med Zubat. Jeg tror ikke, han har noget defense alligevel. Ja, vi flyver. Okay, Zubat. Hvor meget forsvar har du egentlig? Han missede. Yes. Ja, det gør de jo, når de er oppe i luften. Jeg tror, det eneste angreb, der kan ramme, når man bruger Dig og Fly, det er Swift. For Swift er et angreb, der ikke gør så meget skade. Det er lidt ligesom Quick Attack, men det rammer altid lige meget hvad. Ah, jeg fejlede. Ja, det gjorde du. Okay, så skred han. Hey, nu er det min tur. Der er ingen udvej. Eller der er ingen flugtvej. Okay, Mr. Team Rocket, hvad har du? Super. Vi kører Thomas frem her. Og vi bruger Fly endnu en gang. Okay, han bruger Bite. Ingen no der. Det kommer ikke til at virke til for dig. Okay, 16 levels. Get down, boy. Get down. Get down. Ratata. Ah, vi bliver ved med at battle her. Ej, jeg skulle faktisk have skiftet til Muscle. Undskyld. Ej. Nå, nu kører vi med Pidgeotto. Vi skal virkelig have den op og udvikle sig. Det er en ret fin Pokémon. Ret god start Pokémon, synes jeg stadigvæk. Okay, Rattata. Hvad kan jeg? Vi skal... Ja, jeg håber, I er ved at være hyped derude. Vi er ved at være der, hvor at spillet spidser til. Det her, det irriterer mig. Grænseløst stadigvæk, at jeg ikke har en Psychic Pokémon. Der er så mange af de her skurke i de her spil, der bruger de her typer af Pokémoner, som bare er svage over for Psychic. Jeg skulle aldrig bytte den her Drowsy til matchup, hva'? Det var til gengæld ret godt mod hende der Whitney, eller hun hed. Jeg tror, hun hed Whitney. Det må lige hjælpe mig med ned i kommentarfeltet. Jeg var ret sikker på, hun hedder Whitney. Hende der normal type gymnitter. Altså, Thomas tæsker lige nu. Det er godt. Godt for os. Vi skal lige have de der levels der.
Okay, Ron. Okay. Ja, jeg havde regnet ud med, at overvågningskameraerne var i de her statuer. Okay, nu er den slukket. Kan jeg vide, om jeg kan sådan slukke dem? Okay. Hvordan foregår det her? Er det meningen, at... Okay, der er alt muligt. Jeg tror, vi kommer til at skulle kæmpe mod nogle folk. Kan man sådan... Okay, der er nogen, der over... Okay, der er nogen, der overvåger dem. Jeg kan ikke slukke dem, desværre. Jo, der er en eller anden træner hernede. Eller en eller anden professor. Okay, han er en ond gut. Okay, det her, det var engang et gemmested for ninjaer. Der er fælder over det hele, som burde holde sådan folk som dig væk. Men hvorfor er det så, jeg står her, Mr. Jacob? Okay, det er en scientist, der hedder Greg. Hvad har du, Greg? Han har en Magnemite. Not so good right now. Det er ikke så godt, fordi vi har en Thompson Lomse. Han er level 20 dog. Det kan være, vi skulle få Blaze. Lad så arme en Blaze. Kan du gøre noget her? Kan han sikkert ikke. Jeg hader Thunder Wave. Okay, Thunder Wave. Nej, hvad er det, der sker der? Det der, når man trykker for hurtigt, ikke? Han var alligevel paralyseret. Det betyder ikke noget. Hvorfor bruger han super... Paralyseret og confused. Rimelig voldsom kombo stadigvæk. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, det gør til gengæld sygt næst, det der. Armin, du duer ikke til noget. Og jeg taler selvfølgelig ikke om den virkelige Armin. Han er chill nok. Kom så, kan vi lige få noget experience på dig? Ein Stück Sonic Loon. Det er det en farse. Det er... Ej, hvor er de irriterende, de her Pokémon'er i det her spil. Det er sikkert ikke nok. Jo, det er super effektivt. Lækker. Okay. Armin fik level... Magnemite. Vi prøver lige at køre videre med Muscle her. Det er bare i de vildt irriterende, de er hurtigere. Ja, nu fik han lov til at bruge Thunder Wave. Not so funny. Og jeg er også confused. Okay, det er meget heldigt, jeg fik lov til at ramme der. Okay, et. Kommer et slag. Det er godt, Muscle. Okay, det er igen sat. Vi kører lige lidt videre med ham her. Et stykke karate chop. Chop, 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 chop. Når man lige tror, man kan. Chop, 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 chop. Kom så, karate chop. Muscle er paralyseret. Ja. It's one of those days, man. Just one of those days. Det her, det er resideret. Har du til os. Thundershock, super effektivt. Sikkert også lige paralyseret for at gøre dig ekstra slemt. Ej, dog ikke. Jeg har lyst til at bruge Ice Fang bare for at teste noget. Jeg tror ikke, det er godt. Nej, rigtig dårligt faktisk. Thunder Wave. Ah, men jeg hader de her Pokémon. Magnemite er... Det er sådan... Det er ligesom dem der bare er nok irriterende. Som ikke rigtig kan noget, men... Critical Hit. Okay, han kan noget. Der er ikke noget der. Det er også dårligt. Okay, alt er dårligt. Jeg skulle ikke have... Jeg skulle bare buks. Der. Wow. Noget bullcrap. Det bliver nødt til at gå ud og heal Pokémonerne op her. Det går ikke så godt. Der har vi en glitrende Jan. En glinsende Jan. Det bliver han nok glad for at høre. Dragon Rage. Det lyder som et angreb, jeg har lyst til at bruge.
det, hvis... Okay, det er godt, jeg lige ved det her. Godt, jeg lige fik brugt ham. Jeg tror, den der gut, som vi møder her, ham der den gode, han er måske en gymleader. Hvis han bruger drager, så er det godt at have en drage-pokémon. Fordi drager er god mod drager, hvilket er lidt dumt, men det er rigtigt. Guardsbæk. Okay, var det det, jeg gik hernede for? Fedt. Hvad har du på computeren? En hemmelig... The surveillance system is off. Nice. Okay. Så jeg fandt en computer, som lige fixede det hele. Så nu er alle de her kattestatuer fine. Så nu kan jeg gå forbi dem, uden at der kommer Team Rocket medlemmer hele tiden. Det var ret fedt. Det var faktisk lidt tilfældigt, at jeg trykkede på den. Det var ikke noget, jeg havde planlagt. Anthony ringer til mig. Jeg ved ikke, hvad han vil. Jeg vil i hvert fald gerne lige have healet mine Pokémons. Fordi jeg er en svag pisser, som ikke har lyst til at tabe i det her spil. Så derfor så går man lige frem og tilbage. Også fordi jeg ikke gider købe Paralyze Heals til den store guldmedalje. Det minder mig om, det kunne være, at jeg lige skulle... Det kunne godt være, at jeg lige skulle købe nogle flere antidotes og sådan noget. Nogle full heals. Dem har jeg faktisk ikke nogen af. Det der med at både være paralyseret og være confused, det kunne man godt bruge en full heal til at lige fix. Kan man overhovedet købe ind i den her lorte by? Hallo? Er der nogen, man kan købe ind hos? Det ser jeg ikke sådan ud. Jamen, så tager vi da videre. Okay, ned i grotten igen her. Vi skal ned, og så skal vi finde ud af, hvad der sker med de her Magic Cups. Okay. Team Rocket er op til no good. Okay. Ja, det virker altså perfekt der. Hyper Potion. Lækkert. Okay. Lad os komme herned og se, hvad der er på den nederste etage her. Der er masser af items. Nugget, den kan man sælge for mange penge. 500k, tror jeg. Okay, der er en teleporter der, eller hvad i alverden er det her? Så kommer man ind til indgangen. Jørgen. Der er en Team Rocket dude der, vi egentlig gerne vil kæmpe mod. Vi har brug for experience. Hehe. Føler du dig heldig, punk? Do you feel lucky, punk? Grineren! Ved du, hvis der er nogen, der kender den der reference, så skriv ned i kommentarfeltet. Skriv lige, hvor den her reference er fra. Hvilken film er det her fra? For jeg ved det godt. Bare gå fremad. Vi har eksplosiver overalt på gulvet. Hvis du træder på en, siger det bang. Okay, jeg tror, han lyver. Men ja, skriv lige ned i kommentarfeltet, hvilken film det er fra. Det der, det var fedt. Okay, Team Rocket Grunt. Thomas er fremme. Vi kunne godt have brugt at... skal vi skifte til ham? Ja, vi skifter til Machop. Machop. Vi vil gerne have en Machop. Så du skal lige slå på nogle Pokémons. Ikke særlig godt. Fedt. Ej, en low kick. Nej, jeg skulle ikke have brugt low kick. Det andet er bedre, fordi der er en høj chance for at bruge for critical hit. Yes. Super effektivt. Okay, så meget experience var det ikke. Okay, vi bliver bare med at kæmpe med muscle her. It's the karate chop. Chop, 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 chop. Muscle flinched. Det var ikke så fedt til gengæld. Nu focus energy. Stinger mig. Kom så. Okay, er det nok til... Yes. Super effektivt. Har det sig at ryge ned. Vi bliver ved med at battle her. En Rattata. Shoot. Jeg ved faktisk ikke præcis, hvad det angreb gør. Det er ikke særlig effektivt, gør. Jeg tror faktisk, det er dark. Rattata ryger ned. Critical hit plus. Lækkert. Endnu en Rattata. Vi bliver ved med at kæmpe her. Okay. Focus energy. Du skal slet ikke bruge til noget som helst. Egen karate chop. Og Rattata ned. Yes, Grunt. Kan du gå ned med dig? Okay, jeg tror han bluffede med alt det der snask. Prøv lige at gå ned her. No. Men det gjorde han nok faktisk ikke alligevel. Jeg tror vi går rundt om.
Det er godt, jeg har styr på det. Vi går lidt rundt om, fordi vi har slået alle fælder fra. Nej, vi har kun slået overvågningen fra. Så jeg tror, den lange vej her rundt om er væsentligt bedre end det, vi var i gang med der. Så vi smutter herned. Thomas flyver trofast efter os, og vi lader være med at trykke på den der. Så ned i kælderen med os. Hey, der har vi ham her gutten. Hvor vi går automatisk. Hey, er du okay? Dine Pokémoner er kommet lidt til skade, og de er også lidt trætte. Her, jeg giver dig noget af min medicin. Nå, så vi kunne bare kæmpe lidt videre. Fint, ikke? Hey. Lad os gøre det bedste, vi kan for vores Pokémoner. Fedt, Lance. Det kan være, vi skal kæmpe sammen med ham i en kamp. Det kunne være røvfedt. Der har vi en Team Rocket Dude, der er lukket. Vi skal nok finde en eller anden knap her. Der er en blå nedgang der, og der er en dude der. Okay, vi skal nok nedenunder. Hvad kan du, Team Rocket Dude? Døren vil ikke åben. Well, duh! Vi har et hemmeligt kodeord, som kun Team Rocket kender til. Fedt, du fortæller mig det. Han har en Pokémon, og det er en Golbat. Som Thomas ikke rigtig har noget mod, vel? Jeg tror ikke, drager godt mod noget her. Men vi kan bare prøve at trykke flyve og fly, og så se, hvad han gør. Jeg tror, han bruger Cybersonic. Nej, Wing Attack. Okay. Jeg var næsten sikker på, at han ville bruge Cybersonic. Okay, Wing Attack. Okay. Det gav dig lidt skade. Prøv lige at bruge Block her. Okay, vi fik Golbat rimelig stille og roligt. Nice, nice. 600 experience. Fint. Hvad? Tabte jeg? Ja, det gjorde du. Du tabte faktisk. Hvad siger du til mig? Jeg er bare en Team Rocket Grunt. Jeg kender ikke kodeordet. Det er bare ærgerligt for dig. Okay, vi skal ned og finde en eller anden gut, der kender det her kodeord til den her dør. Hov, der sker noget her. Hey, Hunter. Hvis vi skal åbne døren til radiotårnet, så bliver du nødt til at... Eller radiosenderen. Så bliver du nødt til at bruge stemmen for en meget specifik person. Og den person hedder Petrel, og han er Team Rocket, en af Team Rockets ledere. Jeg har fundet ud af, at han gemmer sig inde på lederens kontor. Desværre så er det rum også beskyttet med et password. Og vi er nødt til at bruge det password for at komme ind til lederens kontor. Wow. Okay, sagen er, at vi skal finde et kontor eller et nummer. Okay, ham der gutten med kappen, han er mega stærk. Jeg havde ikke noget valg andet end at fortælle ham alle hemmelighederne. Men vores leders kontor er altså beskyttet af to passwords. Okay, vi skal bruge to passwords. What is going on here? Jeg arbejder normalt for Silf, men nu arbejder for Team Rocket. Og du blander dig i ting, du ikke ved noget om. Lille knægt. Okay, Scientist Ross Coughing. Kom så, Tom, så lomme sig. Fly. Jeg tror, det her det er en Coughing, der sikkert bruger alt muligt smog og ting og sager. Ja. Ej, jeg ville have givet alt for at have en Psychic Pokémon lige nu. Jeg havde haft den vildeste hypno. Det er okay. Jeg tror, når vi får Lugia, så bliver jeg glad igen. Okay, det er heldigt det her. Så Coughing vælger lige at bruge Self-Destruct, som dræber den selv. Til gengæld gør det mega nas. Fordi vi bruger Fly, så skete der ikke noget. Mega nice. Det var lidt heldigt. Vi kigger på lige battling her, fordi at den kommer ind, og den får lige et stykke Fly lige i face. Boom. Så bruger den sikkert Self-Destruct igen. Det kunne være grineren, hvis den gør det. Nej, Assurance først. Ja, okay. Men så bruger den sikkert Self-Destruct. Jeg har i hvert fald ikke lyst til at tage chancen. Nej, Assurance var den. Okay. Han lavede ikke samme fejl to gange i streg dog. Okay, og Coughing ned. Okay, level 27. Nice. Feather Dance. Aner ikke, hvad Feather Dance er. Feather Dance. Okay, det er
får bare den modstanders angreb til at være dårligere. Det gider vi ikke. Vi har nogle fine angreb lige nu. Jeg har ikke brug for Feather Dance. Det virker lidt skidt. Okay. Vi må finde ud af, hvad der sker ellers i den her Team Rocket infesterede hule gemmested. Hvad er det, de pynser på her? Det finder vi ud af måske i morgen. Jeg gætter på det i morgen. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid, efterlad et like, efterlad en kommentar. Og selvfølgelig, hvis I gerne vil hjælpe mig rigtig meget, så del af den her serie med jeres venner. Og så ses vi i morgen. Hej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.